Jeg står her med en meget, meget glad pige. Hvor kommer du fra? Jamen, jeg kommer fra Hedegaardskolen af. Og hvad er der sket for dig i dag? Du har en medalje om halsen. Ja, vi har nemlig vundet kredsfinalen. Hvordan er det, når man går for, når dommeren fløjter for sidste gang, og man så vinder 3-2? Man føler sig virkelig lettet. Vi er selvfølgelig rigtig glade for, at vi har vundet, for det her vi egentlig ikke sådan troet. Eller jeg havde ikke rigtig troet, at vi ville vinde, men ja. Jamen, det gjorde I. Hvorfor? Fordi hvad? Fordi at vi ligesom står sammen. Vi tror på hinanden. Vi... Og så har de en dygtig spiller, sagde du lige til mig. Hvordan skulle I takle hende? I kendte jo godt deres farligste spiller, ikke? Jo, det er Sofie Brødgaard. Hvordan skulle I, hvordan havde I aftalt, at I skulle takle hende? Vi havde aftalt, at vi skulle først se, den, hvad for en side hun gik til, når hun dribler, for hun bruger, hun er venstreben, og hun bruger meget sit venstreben. Og den skulle vi så læse. Det var lidt svært, fordi der var nogen, der ville kende hende og sådan ting, ja. Men vi læste så, og så begyndte vi så, altså, ja. Ja, det var det, ja. Nu har I vundet kredsfinalen. Hvad så? Så foråret skal I spille kvartfinaler. Ja. Har I så rigtig fået gode blod på tanden nu? Ja, nu er det jo blevet meget mere seriøst, ikke? Jo, men vi er jo selvfølgelig rigtig glade for, at vi vundet, og vi skal jo, der er jo nogle krav, vi skal sætte, før vi kan vinde næste kamp. Det her, det var de tidligere mestre, I slog. Er det ikke dig? Jo, det er virkelig dig. Man føler sig sådan rigtig god, ikke? Og nu ved man jo også, at vi har vundet, og ja, vi føler os rigtig gode, og vi er rigtig glade. Tak skal du have.